særlig højt. Da vi mødtes i dag, og vi ligesom havde stået, men det var egentlig ikke venligt. Jeg synes jo, hun var sød, men det var mere end det, jeg husker. Hun spurgte om min navn, jeg blev hul og stul og kold og klam og sammen i et program. Hun er efter visse klassen af en læge, ved på lyst, jeg råbte, du var med Mona. Helt over køns, og værsgo. Mona tog det pæl, hun kunne se, at jeg havde det skibet talt sjældent sammen. Og det hjalp faktisk lidt, drillerierne havde opad til lige at det er normalt. Men inden i mig selv var der stadig noget galt. Så en dag kom en anden ind, og gav os den besked, vi skal på løjerskole. Op i noget sådan et sted, jeg kunne huske, at vi skal mødes, og der bor klokken 4 kom først i nye støvler. Ellers i sin gris, der var larm på perronen, halv som Mona, så jeg røg, det var en dejlig dumt tjære. Men så larm og stolt, så vi grinede, vi kunne bygge. Allerførst så blev jeg bleg, så så jeg Mona så lige til mig, så til mig, og hvad så? Det var Niklas, der rapper her. Vi tager et nummer med nu, Niklas. En medley rap. Ja, en medley rap. Der kom jeg vadende ned ad gaden ned ved broen. Der stod en psykopat med sin mobiltelefon. En jet sagde, hippie kom fra en egen til crap-butik. Han sagde, hey, er det ikke dig, der laver rapmusik? Det kunne jeg dårligt løbe fra, det var jo lige det jeg var. Men jeg var så færdig, kæft hvor kunne jeg starte den der. Han fortalte mig om alt, hvad jeg skulle ændre på. Og hvad om folk vil have, hvor folk de går og tænder på. Jeg kiggede på den fede æg, han slat der lige gedeske. Tænkte jeg blev fedt, det er altid hvor jeg var det. Og hvem for folk, der kender folk, og ved hvor folk de har det. Men fanden er alle de folk, hvor fanden kender de dem fra, de giver mig klunker af sten. Det der pølsesnak, sker med det er ikke et dansk fænomen. Jeg provokerer, onanerer, ryger masser af has. Jeg drikker kølesprit, sukker, sniffer lighter og gas. Jeg får pist af en sjæl, og jeg går over for rødt. Jeg har været psykopat lige siden jeg blev født. Jeg siger ord, som min mor aldrig før har hørt. Så går væk eller forsvind, fordi klukket er kørt. Jeg MC Ejner skruer klanger på min mikrofon. Og jeg jammer store damer, men der er ikke nogen. Jeg er ikke klar at sige det bare, så går hellere væk. Eller kommer på et intellektuelt psykisk knæ. Men som du ser, dominerer rap, tiger og kig.